Hej og velkommen til Holm Forklarer. I dag vil jeg gerne anmelde den her rigtig fine støvle, som hedder en Mercurial Miracle 2 FG. Den her støvle er en prisværdig udgave af Nikes letvægtsstøvle serie. Det er tydeligt, at Nike har forsøgt at lave en god støvle, som kan holde ned, eller som kan holdes ned i prisleje, hvor alle kan følge med. Så det vil sige, at den er ikke for dyr, den er heller ikke for billig, den ligger sådan et godt stykke midt imellem. Ja, den er rigtig god. Så hedder det, så sålen her, som er inde i støvlen, den er lavet sådan, at her bagpå, der kan I se, der er også nogle trykflader her. Det gule her, det er sådan nogle trykflader. Det gør, at støvlen stødabsorberer mere de steder, hvor man normalt kan få ondt, når man spiller i. Det er bare rigtig godt. Og så er det her lille her noget, det er sådan noget, der klæber sig, så man ikke glider så meget, sejler så meget i støvlen. Nu er det her godt nok kun, nu er det ikke her Weberen, men det her det er Miracle. Så derfor har den ikke glasfiber over det hele. Den har kun lige her i hælen. Men der kunne jeg faktisk tage den ud fra kassen på min fod, hvor den rigtig snøder sig rundt min fod. Så kan jeg faktisk spille den uden at få vabler. Fordi at hælen her, lige her, den er godt hård. Så det er et stort plus også. Men ellers, rigtig fin støde. Den er slidstærk. Det er meget slidstærk støvle, fordi I kan se, jeg har meget slidt meget på den her. Lige her. Så det er rigtig godt. Og så er det lavet af super lækkert letvægtsmateriale. Og samtidig har formålet at gøre fodboldstøvlen meget slidstærk, som jeg sagde før også. Hvilket blandt andet skyldes, at glasfiberbeskyttelsen, som ligger her, man har lagt den i hælkap. Så det gør, at man ikke får så mange stødabsorberer mere, så man ikke får ondt i foden, når man spiller i den. Så det var en lille anmeldelse af den her dejlige støvle her. Jeg ved ikke, om der er nogle relaterede videoer herude, men I kan i hvert fald abonnere og like. Og så lægger jeg lige en link til støvlen her, hvor I kan købe den. Og så det lægger jeg ned i beskrivelsen. Så kan I jo stille spørgsmål og sådan noget, som jeg også gerne vil svare på. Og hvis I spiller League of Legends, så er jeg er med på et game. Så jeg lægger lige mit League of Legends navn hernede. Og så lægger jeg lige en link til, hvor I kan finde fodboldstøvlen henne og sådan noget. Ligesom jeg gjorde med handskerne, fodboldhandskerne, jeg anmeldte senere, eller jeg også har indmeldt. Så det kommer til at ligge hernede i beskrivelsen. Men I kan abonnere her, hvis I har lyst til at følge mig og være med og se flere anmeldelser og forklaringer. Som jeg sagt, så kan I stille mig spørgsmål, så noget besvarer jeg gerne på. Så kan I holde lækkerier derude, og så håber jeg, at vi ses igen. Hej då.